skole i Langå. I min fritid går jeg til klaver. Jeg hedder Solvej. Jeg er 12 år gammel. Jeg bor i Langå, men går i skole i Aarhus. I min fritid rider jeg. Jeg hedder Embla. Jeg er 13,5 år gammel. Hvilke mennesker i Langå? Jeg kan godt lide Langå skole. Det er rart, at Langå er så lille. Jeg ville ønske, at der var en running sushi i Langå. Alle kender hinanden i Langå. Jeg vil ønske, der var en god idé. café i Langå. Eller tur. Jeg kan godt lide at bade i Gudene. Ulempen ved at bo i Langå er, at der er så langt til Randers. Der er ikke så mange fritidsaktiviteter i Langå som musik eller teater. Så derfor er vi nødt til at tage til Randers. Langås stejleste bakke, den ligger på Bredgade. Jeg går op ad den hver torsdag eftermiddag, og den bliver bare stejlere og stejlere. Ved Ulstrupvej her i Langå er der en gammel spar, hvor der er, at man, den er så blevet forladt i flere år nu, og der kunne man jo godt bygge en 7-Eleven eller måske en ny spar eller en running sushi, eller så man kan lære at tale japansk. Mit yndlingssted i Langå, det er nede i Egeskoven, hvor der er et træ, som vi kalder gyngetræet. Der minder derfra lige siden min børnehave. Jeg vil ønske, at der kom mere liv nede på banegården.